spændende, og så alligevel ikke. Nej, men husk stadig at like og subscribe, hvis du har lyst. Altså, du behøver ikke. Det er helt frivilligt. Har du styr på det der? Sikker på, at du har styr på det der? Okay. Har I egentlig nogensinde set mig lande et heelflip? Altså med hælen? Altså hvor man flipper det med den her hælen? Altså det omvendte af et kickflip. Johnny, det kommer til at ske i den der helvedefryset is. Helvedefryset is. Altså der sneer i dag, så vi har allerede isen. Så mangler vi bare i helvede. Uno momento! Så Johnny, ikke skuffe dine fans. Måske jeg skulle have varmet op først. Super. First try. What up, boys and girls, og velkommen til endnu en ny video, hvor den blaffer simpelthen så meget. What up, boys and girls. Nogle af jer, forhåbentlig i hvert fald, har måske undret jer en lille smule over Johnny Boy. Hvor har du været henne i hele den her periode hen over julen og nytåret? Og det vil jeg med en lille smule sørgmodighed i stemmen gerne lige fortælle jer en smule om i dag. For der er en meget god grund til, at min main-kanal den har været stillestående her hen over de sidste par uger. Og det er jo faktisk første gang, den har været det, lige siden jeg fik fredagen som min faste upload-dag. Jeg har ikke mistet en eneste fredag, selv når jeg har ligget røvsyg, så har jeg stadigvæk uploadet et eller andet. Eller så har jeg kunne arbejde mig så meget fremad, at jeg alligevel kunne poste noget. Hver eneste fredag kl. 15 har jeg ramt right on time på min main-kanal i lang tid, så det var sådan helt angstprovokerende ikke at uploade her hen over jul og nytår. Men lad os gå tilbage til starten, og jeg skulle lige lave sådan et, fordi det skal man som YouTuber gøre for ligesom at få publikum med ind over, at det er seriøst det her, så siger man, hvis I lægger mærke til det, så gør de det også i samtlige undskyldningsvideoer på YouTube. Det er vigtigt lige at have det der dybe suk, så det fik I der. Den 22. december, der bliver jeg ringet op. Min dodo, den siger brup brup. Ikke legetøjs-dodoen, men den rigtige dodo. Og det er nede fra Stellers vuggestue, hvor de fortæller mig, at vi har sgu haft et corona-udbrud i vuggestuen. Og Stella skal derfor behandles, som om hun har været i nær kontakt med en, der havde corona. Så vi får så at vide 2 dage før jul, at Stella hun skal jo sådan set selvisolere sig selv i et par uger. Hun skal være for sig selv, men det kan hun jo ikke i og med, at hun er knap 2 år gammel. Så vi skal selvfølgelig give hende den nødvendige kærlighed, vi skal have. Pas hende, hold hende hjemme isoleret, aflys julen, hold den selv. Og så ellers bare gå og vente på, at vores lille kære datter, hun begynder at udvise symptomer. Og måske i sidste, værste ende, smitter både hendes mor og far, som så derefter selv bliver rigtig, rigtig syge og måske har svært ved at passe deres eget barn. Men det bliver vi nødt til, fordi der er ikke andre, der kan komme i nærheden af os, fordi vi alle sammen skal isolere os. Så det var ligesom den jul, jeg gik i møde, og på det her punkt, der havde jeg arbejdet fremad, sådan at der kom videoer hver eneste dag på min reaktionskanal og gamingkanal. Det har der gjort i lang tid nu. Min gamingkanal og reaktionskanal, der kommer videoer hver eneste dag, og det vil der også fortsat gøre. Og det gjorde der også hen over julen og nytåret. Men det gjorde der ikke på main-kanalen, fordi det er på det her tidspunkt, jeg får opringningen, hvor jeg lige skal til at færdiggøre mit radioarbejde, og så skal jeg arbejde på et par fredagsvideoer. Men den her opringning, den gør så, at det hele lige bliver vendt lidt rundt. Jeg skal være lidt ekstra på som far over for min datter, min kære skal selvfølgelig også steppe lidt op, og vi skal bare gøre alt, hvad vi kan for at underholde hende herhjemme, når hun er her koncentreret. Og samtidig så må vi ikke lave nogen som helst ting. Vi kan ikke tage ud og have de her juleplaner med familien, som vi ellers havde, hvor jeg også ville få lidt fri hænder til at gå arbejde en gang imellem. Nej, vi skal bare være hjemme isoleret med vores datter. Det, der så heldigvis sker, det er, at vi får testet Stella et par gange. Vi bliver testet et par gange. Og det, der sker, det er, at det simpelthen uden noget videnskabeligt belæg bag, det skal jeg ikke sidde og udtale mig voldsomt meget om, men det skulle ikke bide lige så meget på børn, og selv når det gør, så i mange af tilfældene er det ikke så et alvorligt forløb. Oftest i hvert fald. Men Stella, hun var så heldig, at hun blev ikke smittet, og dermed tog hun det ikke hjem til os, og vi blev heller ikke smittet. Men vi blev stadigvæk nødt til at være isoleret og aflyse alle de planer, vi havde her i højtideligheden. Så det var sgu, det var træls at holde jul på den måde. Det er første gang, jeg har prøvet det. Når man sådan kigger med de store retro-perspektive briller på og kigger tilbage,
så havde vi faktisk en super hyggelig jul, bare Stella og hendes mor og far, og det hele det gik jo alligevel. Hun var ikke smittet, vi var heller ikke, så det endte ganske lykkeligt, men det gjorde altså, at det hele blev vendt lidt op og ned, og derfor fik jeg ikke uploadet mellem jul og nytår. Det her, det er sådan lidt et nyt format, ikke at jeg skal sidde her og røvsyge kæde jer hver eneste gang, men jeg har tænkt mig at vlogge lidt mere i 2021. I så måske introen. Så i introen, lav en lille vlog-intro. Det er lidt lækker. Shit, der er noget Lego. My bad. Den er lidt lækker vlog-intro, ikke også? Lidt lækker. Den er lidt lækker. Og det er fordi, jeg har så tænkt mig at vlogge lidt mere her i 2021. Det her, det skal overhovedet ikke ses som sådan en under mig video, fordi det er det overhovedet ikke. Det er egentlig mere bare mig, der lige redeliggør for, at jeg har uploadet uvis i en uendelighed. Det gør jeg ikke længere. Hvorfor? Derfor. Nu ved I det, hvorfor jeg ikke har uploadet. Og da den første coronabølge, den ramte, der kan jeg huske, at Stella, hun havde faktisk et sygdomsforløb på 10 dage, hvor hun på 7. dagen, et par dage frem, faktisk fik over 41 i feber. Det var sygt uhyggeligt. Og hun endte med at få lungemedicin, fordi hun trak vejret sådan helt overfladisk, og hun var virkelig, virkelig syg. Jeg har ikke prøvet noget lignende. Og jeg var faktisk lidt bange for hendes helbred der. Og det var i begyndelsen af coronafasen, den første bølge, hvor man ikke rigtig testede folk, fordi det var meget sparsommeligt med testkits. Så jeg har en lille mistanke om, måske har hun faktisk haft det. Og måske har hun bare derfor gjort sig selv lidt modstandsdygtig over for det. Who knows? Derudover så ved jeg, at der helt sikkert også sidder en masse unge og kigger med og tænker, jamen Johnny, er det ikke bare et eller andet lidt mere hissig influenza? Få nogle af de trusser ud af røven og lad være med at være sådan en lille kælling omkring det. Kom så, Anton. Og jo, måske, men jeg vil ikke tage nogen lægekittel på at begynde at sådan helt videnskabeligt diskutere, hvor farlig, ikke farlig den er. Jeg ved bare, at både mig og min kæreste, vi har særligt udsat i familien. Så jeg tager i hvert fald min forbehold, jeg vasker fingre, og jeg har faktisk også begyndt at gå i bad en gang om måneden eller sådan noget. Noget nyt, jeg prøver i hvert fald så. Men jeg håber, I har nydt den. Anton, for helvede! Kom nu, vi skal videre! Er du på vej hjem med nogle andre, eller hvad? Jesus Christ, mand. Men tak fordi I har set den her video. Jeg håber selvfølgelig, at I smider et like, smider en kommentar. Jeg håber, I alle sammen har holdt jer sikre. Og husk, der er ikke noget, der ikke er så skidt. Det ikke er godt for noget. Fordi jeg endte jo bare med at have en rigtig god jul og nytår. Hvor jeg holdt fri og bare var sammen med min familie. Og det var sgu super chillen, så jeg brokker mig ikke. Laver bare lige en lille opklaring over, hvorfor Johnny, Daddy, Jesus gad, han ikke lige var på mainkanalen de sidste par uger. Okay, have det fantastisk. Anton, nu kommer du fucking her, mand. Her.